Hej. Hej. Benny Andersen er død. Ja, jeg har lige siddet og set nyhederne. Om lidt er kaffen ikke klar. Det er ikke ham. Nej, det er det sgu ham, der har skrevet den. Nå. Men det er ikke ham, der synger det. Nej. Det er Paul Diese. Ja. Jeg har ikke noget kaffe. Jeg kan godt lave kaffe, hvis du vil have det. Ah? Jeg ved, du bliver grumpy, hvis du ikke får kaffe. Men jeg har fået kaffe. Nå, okay. Jeg har kaffe. Det var derfor, jeg tog en time at komme over. Er du med i, er du med til Otterup? Mhm. Og han tog store pose chips. Afleverer nogle ting til dig. Er det kun chips? Ja. Okay. Fint. Og hent noget. Er der plads i bilen? Der er soltag. Du skal have mange chips. Ja, soltag. Soltag? Ja. Ja, der gør vi plads. Soltag? Ja. Op. Nå, okay. Det bliver lidt fast og så. Men let's go to Otterup. Hold nu kæft, mand! Tak. Eps. Hej, cool. Hej, hej. Hej. I havde ikke halvandet i deres. Au, Cookie. Jeg kan bare ikke have en lille. Nej, den er lidt tung. Jeg lader mig stå der med strækte arm, din tosk. Nej, en fin bamse, Cookie. Fuck af. Several bad puns later. Præcis. Let's go. Har du bort, mand? Ja. Skal vi ikke lige nå at køre bort, inden det begynder at regne? Jo. Kigger du til højre? Ja, det gør jeg. Jeg er fri. Højre er fri. Men... Fik vi hentet nogle chips? Nu tjekker vi lige nedbørsradaren for at se, om vi kan køre. Eller jeg tjekker nedbørsradaren. Lad os have en teaser. Skal vi se, om det regner, og hvor lang tid det skal regne, om vi kan køre bort. Det skal regne. Og den siger en by. Hvad siger det, skal regne lidt? Nu regner det ret meget. Jeg tror ikke, vi kører. Det regner, Lasse. Skal vi ikke bare køre? Jeg gider ikke sidde her, Glo. We're back on the road again, Lasse. Vil du have en øl? Ja, tak. Hvad sker der? Grader. Kan det passe? Er det så varmt? Jeg synes, det er koldt. Mm. Det synes jeg også. Det er nok alt det fugt, der sprøjter op på benene. Skål. Skål. We're back in business, boys. We're back in business. Ej, jeg spørger det på linsen. This is the life, Lass. This is the last life. Meget hyggeligt. Godt, vi har en å i Odense. Der er nogle mange steder. Øgh! Hvad siger det der? Det er dig. Jamen, det... Nej. Kommer ikke med. Nu kører vi ned til Bellingebroen. Jeg gider ikke at filme turen, så vi teleporter. Er du klar, Lasse? Ja. Hold fast. Det kan lige solbriller på, hva'? Skål. Jeg savler. Det er så beautiful. Piet Hein. Vi kører videre.
Det var her, jeg faldt for ikke så længe siden. Lige derovre. Lige her. Jeg er lige der, hvor Lasse han er nu, jeg faldt. Og så glæder jeg sådan hen af der. Så kom vi hjem, som man siger. Det er ikke nogen, der siger. Jeg tror, det er kun dig, der siger det. Ja. Nu skal vi lige sidde og slappe lidt af, fordi vi er faktisk lidt trætte i... benene. Ja. Og så... og så skal vi hente børn. Jeg skal hente børn. Lasse behøver ikke hente børn. Jeg skal i hvert fald. Ikke? Ja. Så er det vist nok, tror jeg. Også naboer. Hvor er det nu, du bor henne, Michael? Freitag. Det var det for i dag. Vi ses på den anden side. Så gyng!